Telenor og HTC vil gerne have lov at præsentere den nye HTC Desire med FriendStream. Få et hurtigt overblik med de indbyggede widgets og tjek dine e-mails, beskeder, nyheder eller vejret direkte fra forsiden. Og spring hurtigt mellem dine forside-widgets med Leap-funktionen. Med FriendStream widgets kan du se status-updates fra alle dine venner på Facebook, Twitter og Flickr direkte på forsiden. Eller åbn FriendStream, hvor du kan se alle updates, billeder og links samlet ét sted. Tag et billede med det indbyggede 5 megapixel kamera med ansigtsgenkendelse og upload det direkte til din Facebook-profil, så dine venner kan følge med, uanset hvor du befinder dig. Telenor. Brug verden.